Der er slet ikke meget viking tilbage dig der. Det kan jeg fortælle dig, før jeg får lavet en DNA. Ja. Og jeg ved godt, det er, du ikke tør, fordi så går der... Der går Kreml i den, der går... Der går... Og så en lille smule landevejsleder. Det er derfor, hvis jeg var dig, så ville jeg købe et ur, der er ikke nemmere for jer. Det er væk, lige når jeg har været der. Og en DNA, den har bedst af at blive blandet fra forskellige kloder. Dele. Det er faktisk ikke. Måske ikke lige kloder. Nej. Tentakler. Mip, mip. Vi siger jo ikke noget, der kan bruges. Ja. Hvis I skulle vælge frit valg på alle hylder her, du kunne starte, Jacob. Hvad synes du ville være fedt at gå med? Jeg synes, det er meget fedt. Hvad fedt? Det der. Jeg kan blive dameur for helvede. Det er så en lille smule ved siden af. Altså ikke til, jeg mener ikke til mig. Jeg mener til min kæreste. Ja, okay. Yes. Kunne det være enormt flot. Ja, det var det jeg mente. Ja. Det var ikke til mig. Super. Det er lidt, det vejer lidt. Og der er de her tre, som er... Det ene, det kan fortælle, om der bliver fuldmåne. Og det... Nej, så kan det... Men det vejer lidt. Det er godt. Det, så får du omskolet de løse håndled der. Ja. Helt ærligt, no shit. Jeg synes faktisk, det er meget fedt. Det er et flot ur, det her. Hvad koster det? Det koster også 295. Det er med safirglas, og så er det med det, der hedder 316 stål. Det er sin bedste stål, man kan få. Så der er den risfri? Ja, glaset kan ikke risse. Fedt. Det er jeg glad for. Jeg skal til at gå med ur for første gang i mit liv. Du er blevet inspireret af... Ja, det er faktisk. Ja. Så jeg er faktisk er ligesom din influencer. Så skal du ikke filme, filmer du ikke. Men ja, jeg valgte det, du valgte også. Fedt. Det kan jeg godt sige. Nu har du altså også lidt mere erfaring med ure. Der er du lidt rookie. Hvis jeg nu skulle vælge et ur af de her, så vil jeg tage enten det her eller det her. Ja. Det her, hvis jeg skal til møder, og det her, når jeg skal ud og køre race. Ved du hvad, det synes jeg faktisk er fedt, det her. Jeg kan godt lide en læderrem. Jeg er vant til sådan en tung ur. Det her, det er ret behageligt let at have på. Det tror jeg sgu, jeg vil gå med. Hvad er det, I siger, det koster? 595. Det er faktisk lidt sindssygt. Det er fantastisk. Hvis der er nogen, der vil ind og have sådan et affordable watch, 595 kroner, så går man ind, og så søger man Lugano. Læderrem. Fint til møder, stille og roligt, god stil, og man griner hele vejen til banken.